Godt. Næste punkt på dagsordenen, det er, hvis nu I vil til at gemme til, eller hente til, hvordan du ledes gebærdage så i LabVIEW. Jamen det, der handler om, det er i første omgang Real Measurement File og Right Measurement File. Det er de nemme måder at gøre det på, og det er jo sådan en ekspres ved I'er der, så der går I bare ind og sætter en masse options på, og så får I gemt dem ned. Det I får gemt ned i, det er LabVIEWs eget dataformat. I kan godt gå ind og lave lange ting med hinanden, men det er som udgangspunkt, det I gør. Den er god til mange ting, den stikker til andre ting. Så I skal lige passe på at bruge den, når det giver mening. Hvis så fremmede for alt, det var de lyddata, I lige har optaget, skide godt vand for det der. Hvis det er sådan, at I har en DAC koblet på, og I har optaget 3 eller 5 eller 10 signaler simultant, skide god idé at bruge den her, fordi så pakker den hele lorten ned for jer. Skal I have gemt jeres terningdata fra tidligere øvelse, lort idé at bruge den her, den passer overhovedet ikke til det. Der er andre funktioner, der er bedre til at skrive sådan en data. Så hvis det bare er et array, I skal skrive ned, så lad være med at bruge den her. Men er det en eller anden form for dynamiske måledata, rigtig god. Når I hopper ind i den right measurement file, så kommer I ind i det her. Vindue, hvor I kan sætte en masse options på derinde. I kan bede brugeren om at vælge en fil. Det vil sige, heroppe jeg siger jeg godt nok, det er den der fil, du skal gemme i. Men I kan faktisk godt sige, at jeg beder faktisk brugeren om, når I rammer den her, hvor den her skal gemmes ind. Det er det første. Det næste, jeg ved, er, at jeg har sagt, hvis den fil, I skriver herinde, at den faktisk findes i forvejen, hvad så? Skal jeg overskrive den? Skal jeg tilføje til den eksisterende? Skal jeg rename den eksisterende? Eller skal jeg bare bruge den næste filename? Det, mener med der, det er, så at her skal jeg bare skrive tekstfil 1, tekstfil 2, 3, 4, 5, så kører den bare opad. Så det er de muligheder, jeg har, der ved jeg efter. Heroppe, der kan jeg vælge, om det er tekst, I vil gemme, så det er læsbart, eller det er binært, så er det ikke en skid læsbart, for jer, det fylder mindre. Og der er små præcision, den har jeg ramt. Jeg sad på et tidspunkt og lavede noget til nerveledningshastighedsøvelse, som nogle af jer har lavet den tidligere. Der snakker vi meget, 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 meget hurtige ting. Det vil sige, vi snakker en sekundværdi på faktisk ret få decimaler. Og det der er, hvis jeg gemmer tekst op, så mener jeg, at der kom 6 decimaler på. Og det drillede mig af helvede til, at jeg blev at gemme det, og jeg kunne ikke hente det ind, og der skete en masse lort. Og grunden til, at der skete en masse lort, det var, at jeg manglede de decimaler. Så normalt er efter, jeg har sagt, at jeg ikke har for mange decimaler. Lige i den der konkrete øvelse, der havde jeg brug for dem. Med binært, så får jeg fuld præcision. Med tekst, så får jeg kun et vist antal decimaler. Så der kan være specielle situationer, hvor det er en dum del. Ja, så er der bare en XML header, hvis I gerne vil have lidt mere læsfart. Den her nedad er lidt vigtig. Den er bare lidt uforståelig for jer lige pt. Den bliver mere forståelig hen ad vejen. Det der er ved DAC'en, når vi begynder at tage DAC'en, nu har jeg ikke alle sammen ramt DAC endnu, men DAC'en det er en lille hvid instrument, som egentlig er en AD-converter, det vil sige, at vi hammer et analogt signal ind, vi får et digitalt signal ud, og den bruger vi rigtig mange gange ned i vores øvelser til at optage data. DAC'en den er sat op således, at den som regel leverer en blok data til jer i gang. Det vil sige, at I siger egentlig, at den skal måle ved, lad os sige 100 Hz, det vil sige 100 målinger i sekundet, men det spytter altså ikke de der værdier over en af gangen, fordi det bliver lidt uhensigtsmæssigt som sådan. Så den pakker den ned i nogle klumper og sender den videre til jer. Også kaldet segmenter. Så meget hyppigt, når vi laver det der, så plejer jeg at sige, prøv at spytte dem ind, at vi har 10. En 10 del cirka af, hvad I måler. Så det vil sige, at I måler med 100 Hz. Så tager den 10 af gangen og spytter dem videre til jer. Så får I målinger 10 gange i sekundet. Grunden til, at jeg gerne vil se det, det er, at det er på det tidspunkt, I får data, I faktisk kan vise på en graf. Og 10 gange i sekundet, at I kan optage grafen, det giver flotte signaler. Så det er mere det, det handler om. I får stadigvæk de 100 Hz, det er bare, hvor hyppigt I får, hvor hyppigt I kan gøre noget. Og de 10, hvis det er 100 Hz, 10 gange i sekundet, så bliver det også 10 signaler i gangen. Det er segment. Det vil sige, hvis I her vælger den dårlige løsning, det er sådan, at den er default, men det er en dårlig løsning, en header per segment, så betyder det, at den kommer alle mulige overskrifter på, der siger, hey, i den her kanal ligger der det, i den her kanal ligger der det, i den her kanal ligger der det. 10 gange i sekundet kommer den overskrift på, fordi hey, nu kommer der 10 samples, header, 10 nye samples, header, 10 nye samples, header. Det siger næsten sig selv, at hvis I begynder at lave et eller andet, hvor I har 2.000 samples inden af, så får I at vide ufattelig mange gange ned i filen, hvad der ligger i den, og det giver ikke så meget mening. Så der plejer jeg at anbefale, at I bruger enten one header only eller no headers. Hvis I bare ved, hvad der står i den, så behøver I nogle headers.
Men ellers så brug one-hitter only, fordi der er ingen grund til, at I får den sådan virkelig mange gange ned i databilen. Den sidste hernede er det time columns, hvor I kan vælge af det her one column per channel. Jeg ved faktisk ikke, hvornår man skal bruge den, hvornår den er smart. One column only eller empty, det plejer at være dem, vi skal ned på. One column only, det betyder bare, at den venstre datasøjle, det bevarer tiden. Og den kører så bare efter. One column per channel, det betyder så bare, hvis I måler to kanaler, eller tre kanaler, eller fire kanaler på jeres stak, så får I en tidskanal per de andre kanaler. Igen, jeg ved ikke, hvornår det skulle være godt, men det kan man. Eller I kan bare sige empty time column, det betyder, så har I ikke nogen tid. Så kommer jeg kun måle data med. Den sidste, det er så delimitøren, det vil bare sige, hvad ligger der imellem felterne, som regel tabulator. Det er det. Ikke selv klar. Så har vi den anden. Den hedder write to specimen file. Write to spreadsheet file, var det, jeg ville prøve at sige. Den er rigtig dum, hvis det er måledata, I vil til at spørge ned. Fordi så får I ikke alle de der header, og I får ikke alle de her tidskolonner og alle de her muligheder derinde af. Den er sublim, hvis det bare de her terningdata. Det vil sige, hvis jeg har en array, skal skrive ned, så brug for guds skyld, den her, den er meget, meget, meget nemmere at håndtere i den kontekst. Det er ikke en spørgsmål i, så der er ikke en masse ting, vi kan sætte derinde af, men det behøver I heller ikke i det her tilfælde. Så, lad os prøve at kigge på den. Den har to inputs. Den har 2D-data og 1D-data. 2D-data, fordi det er spreadsheet, hey, så skal vi bare have det ind i nogle kolonner og nogle rækker. 1D-data, jamen tilsvarende, så ryger det bare ind i en kolonne. Så læg mærke til, om det er, hvilken type data det er. Er det en tabel, I har i to dimensioner, så skal den ind på den plads. Hvis det bare er en række tal, så skal den ind på den plads. Så kommer der lidt af de samme options, som I havde den anden. Formatet heroppe af, det er egentlig, hvor mange hedder det, kommaer for eksempel vil I have i jeres fil. Så den er lidt kryptiske kode, %.3f, det står for procent. Det var en, hvad hedder det, formateringsindikator. F'et, det står for float, kommatal. D'et, det vil stå for decimal, eller for heltallet. E'et, det vil stå for eksponentielle tal. Altså, I kan sådan, ja, sætte den, som I har lyst. Som regel, så vil det være procent F, I kører med. Punktum 3, der står ind imellem de her to, det betyder bare, at give mig 3 decimaler. Punktum 2, 2 decimaler. Punktum 1, 1 decimal. Det bestemmer jeg selv, hvordan nu den skal se ud der. Så kommer den her file path ind på første side. Det der, det er en speciel type string constant. Det er ikke en streng som sådan, det er ikke bare tekst, det er faktisk en filstil. Så den har en anden farve, der ender i. Den nemmeste måde at lave den på, det er bare at højre klik på indgangen og sige create constant. Så får I et eller andet stående herude af. Hvis I højre klikker på den, så kan I sige browse for file. Og så kommer I ind i filstilen og fælger den fil, I gerne vil gennem til. I kan også bare, som der står, lade den være tom. Og i så fald, så vil jeg bare spørge jer, hver gang I kører den. Hvor vil du gerne gemme den her fil? Så det kan man se. De tre hernede af append to new, append to file, det var lidt ligesom den før, skal vi ind og hvad hedder det, tilføje til den eksisterende fil, eller skal vi, hvad hedder det, skal vi tilføje til den eksisterende fil, og hvis den er false, så får jeg lavet en ny fil. Det var sådan, det var. Skal vi transponere? Det vil bare sige, at hvis I kommer med en række tal, der ligger horisontalt, skal I så dem ud vertikalt. Så den flipper dem bare for at gå den ene vej til, at gå den anden vej. Eller hvis det er 2D-data, så flipper dem stadigvæk. Men det er bare, hvis I får data ud på et format, I ikke kan lide, og vil gerne have flippet dem, så kan I bare sætte dem til true. Det limiteren hernede af står som default hernede af til backslash t. Backslash t, det svarer til vores LVM derhenne af, det er bare tabulatorstop, der ligger mellem tallene. Hvis I gerne vil have semikoler separerede filer, skrive temponen der, det kan Excel for eksempel rigtig godt lide, så skrive temponen ind der, så er I home safe der. Så det er de to situationer, og det kan godt være svært at differentiere, hvornår den ene og hvornår den anden er smart, men det lærer I forhåbentlig hen ad vejen, hvordan det kan være. Sådan. Hvis det er måledata, så brug det her write to measurement file. Hvis det bare er små tabeller, så brug det her write to spreadsheet. Det er der et par eksempler på her.